så er prisen i hvert fald færdig. Men jeg synes lige, at vi skal give jer... Lige kan skrue ned på risene. Og skrue den her ned med de, så lige vente den der. Så skal man lige starte den her 10 minutter mere. Giv den lige 10 minutter mere.